Der er rigtig mange mænd og kvinder, som lever med vold tæt inde på livet. Cirka 28.000 kvinder og 9.000 mænd lever hver dag i liv med frygt og i skam. Det synes jeg er rigtig ærgerligt og skræmmende at tænke på, at der er så mange, som lever et liv med vold. Derfor opfordrer jeg til, at du deltager i Socialdemokraternes ligestilling og kvindekonference, som er den 24. til den 26. august 2012. Her vil vi skabe mere dialog og debat på området. Der vil komme taler fra politikere, der vil være workshops, og der vil være foredrag for folk med det her som erhvervserfaring. Det bliver en rigtig, rigtig spændende weekend, og jeg synes virkelig, du skal tænke på, hvor mange der lever i et liv fyldt med angst og med vold, og det er jo både seksuelt, og det er materielt, og det er økonomisk. Og det er så et lukket område, at det kunne være damen ved siden af dig i bussen, men du ikke ved det, fordi at det er så skamfuldt. Derfor synes jeg, at vi skal have skabt noget mere debat og mere dialog, så vi kan danne noget politik på det her område, så vi kan hjælpe alle ofrene, og vi kan hjælpe voldsmændene. For de skal også vide, at der er et liv uden vold. For alle har ret til et godt liv.